16. juni 2025. En skøn dag med stolthed for neurodivergente overalt. Det er 8. udgave af Neurodiversitets Pride-dag. En fejring af neurodivergent unikhed. Omfavnet i over 50 lande siden 2018. Grundlagt af neurodivergente, skabt for alle neurodivergente og for deres allierede familier og venner. Dette er din invitation til at fejre på din egen måde, alene eller sammen med dem, du elsker. Deltag i fejringerne verden over med lokale møder, inspirerende oplæg, dans, sjove aktiviteter, online events og hegningen af ND Pride-flaget. Fejr på den måde, der føles rigtig for dig. For mere end begivenheder og aktiviteter handler denne dag om positiv selvrensagelse og påskyndelse. Hvad gør dig stolt af at være neurodivergent? Eller hvis du elsker en neurodivergent, fortæl det til dem. Hvis du arbejder med os, vær med til at skabe rum, hvor alle sind kan trives. Neurodiversitets Pride-dag er en dag med kærlighed, solidaritet og sjov. En dag til at træde frem, fejre vores neurodivergente forskelle og genvinde glæden ved at være anderledes. En dag til at vise verden, vores autentiske jeg hører hjemme her. Ikke på trods af, men på grund af, hvem vi er. Kom med. Ja, du er velkommen. Deltag på din egen måde. Eller planlæg og del dit eget arrangement med fællesskabet. For idéer, inspiration og åbne aktiviteter til ND Pride 2025, besøg neurodiversityprideday.com.